Vi er tilbage i sommer, hvor Jes og jeg får at vide, at vi kigger på en ny bak, og det er fint. Vi får at vide, at I kan lige kigge lidt. Vi får nogle klip her, og det er ham her Andersen, der kigger på. Fint. Jeg downloader et par kampe, kigger, og synes, jamen, det er egentlig en habil højre og venstre bak her, vi har fat i. Han gør det sgu egentlig okay, man. Af dem vi har, jeg synes måske, det er ikke noget, der hæver over længere. Jeg kommer tilbage til Jes og siger, hvad så? Hvad tænker du? Og så kigger jeg over på Jes' computer. Og så siger, hvad så? Hvem er det, du kigger på? Men det er ham her. Nå, jeg har kigget på ham her. Så finder jeg ud af, at Joel han har en tvillingemor. Og på det tidspunkt, der har jeg brugt, jeg tror, 2-3 timer på at sidde og kigge klip, sidde og kigge kampe på Joels tvillingemor. Og ikke fordi han ikke gør det godt, og ikke er en god spiller, men så begyndte jeg så at kigge på Joel. Og det var dejligt, at jeg lige var over og kigge lidt ved Jes der. Han er åbenbart mere styr på det end mig, men det var flot, jeg har styr på Joels tvillingemor. Og regner jo så med, at næste gang de kommer med dem, så i hvert fald, så kan jeg sige, okay, hvem er dem. Men jeg har jo ikke set Joels tvillingemor siden, og har lige nærmest på en brik. Så fejlen den var ikke så stor, synes jeg ikke.